her det besøger vi en familie i det sydlige Libanon. De ankom sidste forår og deler et skur. De fandt et skur. Det er jo sådan i Libanon, at man ikke der er en flygtningelejr, så man skal selv finde en bolig. Og de har så fundet en bolig i en palæstinensisk flygtningelejr, der ligger i det sydlige Libanon. Og de deler så den her bolig, der var oprindeligt et skur, men de har fået lagt bliktag på, og de har fået sat nogle døre i, og de deler den her bolig med tre andre familier. Så de er meget fattige, og de sagde selv, at de synes, det var rigtig svært. Turen til Libanon havde også været rigtig svær. De måtte efterlade en datter, som de ikke kunne få med ud, fordi der, hvor hun boede, der var ikke mulighed for at komme ud, fordi de var omringet. Jeg besøgte også en flygtningelejr i Bekardalen. Her besøgte jeg en lejr, som folk selv har lavet, det kan man også se, hvor der boede ca. 250 mennesker. De har fundet det her stykke jord og fået tilladelse af ejeren til at bygge de her intimistiske telte. De har fået hjælp fra FN til teltene og bygget teltene op, men de mangler rigtig meget. Vi har leveret oliekaminer, vi har leveret tæpper og vintertøj og madrasser, så de er klar til at møde med vinteren. Mit besøg i Libanon gjorde stort indtryk på mig. Jeg synes, at de forhold, flygtningerne har i Libanon, er temmelig håbløse og meget alvorlige. De skal selv finde en bolig, når de ankommer til Libanon. Og det er jo meget intimistisk. Vinteren står for døren. Men det, der påvirkede dem allermest, det var, at de var bekymret for, at det her det bliver en langvarig konflikt, og de skal være i Libanon i rigtig lang tid. Og som de sagde, folk på et tidspunkt, verden på et tidspunkt, kan jo blive trætte af at hjælpe. Så de er dybt bekymrede for, at hjælpen holder op, og at krigen bliver langvarig, og konflikten bliver langvarig.